Men jeg forstår ikke engang det der system. Jeg er ikke engang helt sikker på, hvad e-boks er. Er det... Det er bare en mail, er det ikke det? Er det... Hvorfor sidder I Bremen og kigger på mig, som om det er et retorisk spørgsmål? Er det... Er det en mail? Ja, okay. Nyt spørgsmål. Får I også nogle gange en mail? Om at der er en mail i jeres e-boks? Gør I også? Er der noget mere forvirrende fucking tidspunkt at være i live på? Man er sådan lidt bitch, hvis du har min mail. Så mail den mail over til min mail, altså. Men det er så forvirrende. Den anden dag fik jeg sms'en og mailen og mailen. Det har taget overhånd, det der. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke kan bruge min normale mail. Det er noget med sikkerhed, er det ikke det? Jo, det er fordi, hvis jeg brugte min normale mail, så ville der alle mulige hacker, der bare kunne hacke sig ind og læse alle mine regnskaber. Jeg er sådan lidt, prøv at det gider jeg ikke engang selv gøre. Hvorfor fuck skulle en eller anden hacker have lyst? Altså, jeg har engang gået 3 år uden at tjekke min e-boks. Ja. Ved I, hvad der så skete? Ikke noget. Der skete ikke noget, fordi det er ligegyldigt, mand. Jeg behandler min e-boks ligesom det der gamle glas send-up, man har stået inde bagerst i køleskabet. I ved ikke, hvad jeg mener. Det der olde gamle glas send-up. Du kan ikke engang huske, du har købt det. Altså, måske stod der, da du flyttede ind. Du er ikke helt sikker. Men det er ligegyldigt. Det kan jo sagtens blive stående, fordi det lugter jo kun, hvis du er dum nok til at gå hen og åbne det. Altså... Og når man åbner sin e-boks og bliver informeret om sit skatteregnskab, så er der kø på Skats hjemmeside. Det provokerer mig så meget. Hvert år er Skat overrasket over, at danskerne gerne vil vide, hvor mange penge de har. Altså, jeg er med på, vi er 4 millioner, der skal tjekke vores skatteregnskab den samme dag. Men altså, 4 millioner, det er jo ikke engang flere, end der er brugere på Pornhub. Og der står jeg aldrig i kø nogensinde. Det ved jeg ikke mere. Jeg var aldrig logget på Pornhub og fået en eller anden besked om, ah, du er lige nødt til at vente 20 minutter. Det er fordi Torben også i gang med at wanke. Der er run på i øjeblikket.